Jeg vil nu prøve at vise jer lidt rundt her, hvordan det ser ud her 2,5 timer før kampstart. Her er drengenes omklædningsrum, der er lagt op. Bjørn Kjær har været her 3,5 timer før kampstart. Og det er spillernes omklædningsrum. Går man ind her, så er der lidt koldt vand og så videre herinde. Herinde er fyserne, hvor man bliver pakket ind. Det er de fleste, der skal pakkes ind inden kamp. Te, kaffe. Herinde er træneromklædningen. Jes Bak, Knudsen, Budgerej, Paul og Søren Bjerg, Christian Fys. Og når man så går ud herfra, så skal man ned ad gangen her, hvor de så selvfølgelig har klæbet til med alle deres Brøndbys titler og fans, som synes, de gør det godt. Det gør de vel også. Vi gør det bare bedre. Altså de to døre. Brøndby og FC Midt. Og vi går ud her. To timer og 20 minutter før kampstart. Jeg skal love jer for, at der bliver knald på lægterne her. 3-4 kilometer herfra holdt bilerne, og folk var på vej ind i gule trøjer. Jeg så også heldigvis nogle sorte trøjer på vej herind. Men jeg skal love jer, at det her det bliver den vildeste kamp, jeg tror, jeg har været med til i en Superliga. Til gengæld så vinder vi også 1-3, og så er der rigtig mange, der går ked af det hjem. Men sådan er det jo.